uger siden, at vi har været afsted på vores store vandringstur i Italien fra Laverna til Assisi. Og du er kommet hjem, og du ser jo helt godt ud. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvordan har du det, efter du har gået den her tur? Jeg har det godt. Sådan set i bakspejlet? Ja, det har været fantastisk at gå den tur. Hvorfor synes du, at det har været godt? Jamen, det har beriget mig. Ja? Ja. Hvordan har... Det har været en kæmpe oplevelse. Ja, hvorfor føler du, det har været en stor oplevelse for dig? Ja, men det har været en fysisk udfordring. Det har været en selverkendelse. Det har været godt selskab. Nu stopper jeg dig lige også, fordi du siger selverkendelse. Ja. Det er store ord. Ja. Ja, det er ikke rigtigt. Hvorfor er der noget selverkendelse i det? Jamen, det er fordi, at man på 7 dage presser sig selv. Og på den måde, om man kommer ligesom ud i yderpunkterne, så bliver man også nødt til at gøre der sig nogle erkendelser på kortere tid, end man har gjort, hvis man har gået hjemme i det daglige tomrum. Giver det mening? Ja, du tænker på, at der kommer nogle afbræk i hverdagen. Ja, men også afbræk i forhold til hvad? Altså relationer? Ja, men altså også i forhold til, at her er man på 7 dage, har man 7 dage til, hvor man kan gå og tænke nogle tanker. Det har man jo ikke tid til derhjemme. Nej. Der har man en hverdag, der bare kører derudad. Og her, der har man bare tid til at gå og fordybe sig i sine egne tanker. Og her havde jeg så også, var jeg også heldig at have noget godt selskab og vende nogle tanker med. Okay. Og man er i en ny kultur, som så også gør, at man stiller spørgsmålstegn med det, man kommer hjemmefra. Vil du opleve det sådan lidt som en eventyr-agtig? Ja. Altså, så normalvis forbinder man måske ikke italiener med nogen, der er vidt forskellige fra en selv, men det er det jo alligevel. Altså, det er jo et andet folkefærd. Der var det specielt ved Italien, du kunne se, der er forskellige fra Danmark. Ja, men altså... Jamen bare klima gør jo det, at man kan gå og plukke frisk viner, det er jo næsten eventyrligt, det. Jo. Sådan nogle småting sætter man lige pludselig stor pris på. Simpelthen at se de der små ting, som man ikke har tid til. Ja. Nu laver vi også nogle meditationer undervejs. Hvad synes du egentlig om det, når du sådan skal være helt ærlig? Min moster skør påfund. Ja. Ej, det synes jeg var rigtig fint, og det sagde vi ja tak til hjemme for mig og min søster, fordi at, vi vil gerne have hele oplevelsen med. Og så det var vi helt klar på og nysgerrige på. Ja. Prøve også. Og nogen var mere udfordrende end andre. Blandt andet. Hvorfor nogen tænker på udfordrende? Ja, om man simpelthen kunne holde fokus i det her kvarter. Og der var den med jeget. Den var lidt svær. Ja. Vejrtrækning, det synes jeg var en god øvelse, og den brugte jeg også selv. Ja. Og det blev hårdt, og også til at lede min egen opmærksomhed væk, når jeg havde lidt ondt nogle steder. Havde du ondt nogle steder? Jeg havde ondt i fødderne. En stor plage. Og når det simpelthen blev hårdt fysisk op ad bakke, så prøvede jeg også at lægge fokus på vejrtrækningen. Og hvordan gjorde du det rent sådan
Jamen, du havde lært os den der med at trække vejret ind og puste ud. Og trække vejret ind om bag skulderbladene og puste ud. Her. Ja. Så den gik jeg brugt undervejs. Og så var der også nogle... Så var der dem, hvor vi brugte bønnerne. Ja. Der var sindsrosbønnen. Så var der hjertebøn. Og så var der rosenkransbønnen. Ja. Alle sammen forskellige fra hinanden. Ja. Hvorfor en af dem synes du, der var specielt god for dig? Jeg vil sige, at uden helt selv at kunne forklare det, så er rosenkransbønnen, har jeg taget den til mig. Ja. Og købt min egen rosenkrans. Uha. Ja. Nu er du også i katolsk land. Ja. Så der er meget fokus på Madonnaen i Italien også, ikke? Og den energi, den er jo også meget, meget smuk. Ja. Det er den. Og skikfølge eller landfly, så har jeg det, når jeg er i en katolsk kirke. Ja. Det er meget rørende. Og der bliver også tændt en del lys. Ja. En flot skik, ikke at have? Jo. Ja. Hvis du skulle sådan tænke over, at hvis du skulle gå den igen, hvad vil du da gøre anderledes, hvis der er noget at gøre? Først og fremmest ville jeg købe mig et par ordentlige sko. Derudover, ja. Det ved jeg ikke. Vil du anbefale andre at gå den her tur? Ja, det vil jeg helt sikkert. Jeg vil helt sikkert også gerne gøre det igen selv. Alene? Ikke nødvendigvis. Nej. Vil du gøre det i længere tid eller samme tid? Nej, jeg tror, det skal være længere næste gang. Det skal det? Ja. Hvorfor? Fordi at... Ja, det ved jeg ikke. Fordi jeg følte den var kort. Altså, det var jo lidt et dilemma, jeg var i, fordi mine fødder kunne ikke mere. Men jeg havde bestemt lyst til mere. Ja. Ja. Så er der en anden ting, det er, da du kom hjem. Ja. Hvordan havde du det der, lige da du kom hjem? Ja, der var jeg jo sådan lidt nedtrykt. Det var lidt underligt. Hvorfor? Og min kæreste kunne heller ikke helt forstå, at han troede, at jeg kom hjem og var fyldt med ny energi. Ja. Jeg ved ikke, jeg kan ikke rigtig forklare det. Jeg tror måske lidt med, at det var rart at bruge kroppen, og det der med at gå 27 km om dagen, det kunne jeg ligesom ikke erstatte på nogen måde. Jeg kunne ikke gå ned og spille tennis, det var ikke den samme fysiske oplevelse. Fordi det var jo det der med at bruge mange timer på noget. Og så også det der med en frihed, der var ved det. Og også en søgen. Vi gik jo hele tiden og havde nogle gode samtaler og vendte og drejede livet. Og så lige pludselig kom man bare tilbage til det der daglige dagligdag. Og dagligdag er også fint. Men det var måske også derfor, at turen godt måtte være længere, fordi jeg var ikke helt klar til at komme tilbage til dagligdagen. Jeg ved det ikke. Der var noget eventyr over det, som lige pludselig var slut. Ja. Bræt. Ja, sådan bræt opvågning. Ja, opvågning. Vil du kalde det? Vil du anbefale alle at gå den her tur, eller nogens bestemt
Er det noget, det er jo decideret? svært at sige. På en eller anden måde vil jeg jo anbefale alle det, fordi jeg selv har haft en rigtig god oplevelse med det, og synes, alle skal have den oplevelse. Men jeg er jo så ikke sikker på, at alle vil finde det samme, som jeg har fundet i. Men du siger det der med, jeg vender lige tilbage til spørgsmålet, at det behøver ikke at være planlagt på forhånd, hvor man er. Det var nok nødvendigt i vores, fordi at vi havde en deadline, og vi skulle være tilbage, fordi at vi alle sammen havde fri fra arbejde, og vi skulle være tilbage efter 11 dage og så videre. Men vi mødte en ung mand, som rejste på en helt anden måde end os, og som ikke vidste, hvor han skulle sove hen om natten, og han skulle ikke nødvendigvis gå 24 km, han kunne gå 30, han kunne gå 15. Og det havde man da også lyst til. Det kunne også være vildt spændende. Og han havde ikke nogen penge? Han havde ikke særlig mange penge i hvert fald. Nej. Så han gik hen og spurgte præsten i byen, om han kunne tilbyde en eller anden form for husly om natten. Og det kunne da også være rigtig spændende at prøve det på den måde en gang. Ja. Vil du ture det? Jeg er ikke sikker på, at jeg ture det alene. Jeg ved det ikke. Men der var der endnu mere eventyr over at gøre det på den måde. Ja. Så når at du kommer hjem, så er der et eller andet tabt eventyr, ja, som egentlig ikke, du fandt ikke prinsen, eller hvad skal man sige, eller man fandt ikke løsningen på det, der gør hverdagen lidt grå. Altså det, du siger, at man Jeg fandt ikke, hvad skal man sige, den der fjerner den grå nuance på hverdagen. Ja. Nej. Men vi mødte nogle stykker andre pilgrimme. Og det var ligesom om de alle sammen, eller mange af dem havde et eller andet. Vi mødte et tysk ægtepar, hvor manden havde solgt, eller i hvert fald videregivet sin virksomhed til datteren. Og ligesom skulle finde ud af, hvad skulle han bruge nu livet på. Så det er der måske mange, der ligesom vælger at bruge pilgrimsvandring til en tænkepause, eller det tror jeg måske også, den er god til. Ja. Jeg springer lige over i noget andet, fordi turen der, det var jo egentlig i Frans af Assisis fodspor, vi gik. En helgen, eller en martyr. Jeg ved ikke hvad jeg skal kalde ham. Fordi han har haft et meget voldsomt liv i min opfattelse. Men han har skabt fransikanerorden, og vi møder ham undervejs i form af statuer, kirker og messer. Hvad synes du om det at gå i Frans af Assisis fodspor? Blev du præget af, at du gik i en helgens fodspor? Tænkte du på, at det var hans fodspor, der gik i? Ja, det gjorde jeg sådan set. Men jeg tror, det betød for mig, det var sådan... Det var sådan at sætte spørgsmålstegn ved historie, og også kristendommens historie. Altså noget med, om du troede på det, ja, eller ikke? Ja. Men der er jo altid noget spændende at ligesom at følge historiens vingesus, eller gå i nogens fodspor. Altså. Det er jo altid utroligt interessant, synes jeg. At røre ved noget, der har sådan en historie. Ja.